Jeg har den efter mig, den er herovre. Kan du se den? Hej og velkommen til endnu et afsnit Ark med Christian. Vi skal tæmme en Hey. Argentavis. Ja, level 32. Jeg ved ikke lige, om det er en male eller en female. Det er en female, level 32. Eller også en male. Det så jeg ikke lige. Jeg er over mod vores base. Ja, men hvad laver jeg? Okay, det var læk. Ja, det var der. Har du tranks? Ja, jeg kan bare ikke lige se, hvor den fuck den er henne. Shit. Jeg skal lige lidt væk. Du har vist også en kombi efter dig eller sådan noget. Jamen, jeg kan ikke skyde den, Christian. Det er umuligt. Jeg har været død. Jeg dør seriøst. Jeg kommer. Yep. Vi er tilbage. Nej, men... Jeg tror ikke, jeg rammer mig. Så. Så selvfølgelig så med. Sorry. Kan du vide, om jeg kan tage dig op, og så du skyder den? Nej, det virker ikke. Jeg er nødt til at sætte dig ned. Vi vejer. Det var sidste trank. Nej. Så flygter den. Jamen, jeg har intet liv. Jeg har heller ikke været tranker, så jeg misser virkelig mange. Please. Kom, så skal vi hurtigt tilbage. Har du lavet den mortar? Ja. Er den sat herhjemme? Ja. Jamen, den skader ekstremt meget, men... Fucking rap tag. Fuck, jeg er ligeglad. Har du fået et rap tag? Der er et rap tag, men jeg er fucking ligeglad. Jeg skal bare... Hvor er den mortar pistol? Nå, jeg har ikke sat den, eller hvad? Nej. Jesus. Men jeg kan også kun lave 2. Har du... Hvor meget... Christian, han har været ude for at finde den Argentavis der, fordi at... Ja, det er en female. Nice. Den skadede hammer meget. Det var svært at få ned, og så havde vi ikke nok tranks. Og så går jeg ud med 4 og finder den, og rammer den 1 gang i kroppen. Og derefter 4 eller 2 gange i hovedet. Og så er den altså nede. Så yes, en Argentavis, det er rimelig rip, vi ikke får det på cam, men... Det er... Sorry guys. Det vil jeg rigtig gøre noget ved. Eller jo, vi kunne bare have filmet, men... Det var lidt svært, fordi vi døde faktisk rigtig mange gange. Nå, men jeg vil lige samle noget fiber, tror jeg, da jeg manglede, og så bygge lidt hus. Så yep. Ja. Jeg går... Ja. Bygge. Okay, jeg vil bygge lidt, som I nok kan se. Hvis I ikke kan se, så er jeg blinde. Det er sgu ked at sige, men det er I så. Og vi bygger, det er fedt nok. Jeg ved ikke lige... Jeg har bare tænkt mig at bygge, så det gør vi bare. Okay. Can place loop. Så er jeg tilbage, min mor kom lige. Ja. Jeg kigger lige, hvordan det går på arken. Det forstår jeg ikke. Er jeg ikke tæt nok på, eller? Shit, Markus. Jeg kan ikke lægge noget op. Det tager lang tid, den her arken. Skal jeg bare lige sige. Den er kvartvejs, Markus. Jesus Christ. Jeg kigger nu derop. Hvad satan sker der? Ja, hvis den ikke engang... Ej, den er... Det er lidt tæt på at kvartvejs. Okay, jeg bygger lige lidt... vent, kast. Jeg synes lige, jeg kunne se Giganton. Jeg ved ikke, om det var Giganton. 2 sekunder. Jeg kan lige også se, om jeg kan se en Giganton. Nej, jeg kan i hvert fald ikke se Giganton. Jeg tror, jeg prøver at dræbe en Stikko. Ja, det gør det bare. Jeg bygger on cam nu.